Ja, jeg skal starte med at sige tusind tak for muligheden for på vegne af Sundhedsstyrelsen at fortælle om den danske strategi, vi har for at udvikle og udbrede den familieorienterede alkoholbehandling i Danmark. Tak skal du have. I starten så vil jeg tale om alkoholbehandlingen, og senere vil jeg komme ind på de nyetablerede familieambulatorier i Danmark. Og jeg fik jo at vide her på et tidligt tidspunkt, eller her tidlig i dag, at jeg kunne få lidt ekstra tid at tale i, så jeg har puttet en lille smule ind undervejs, om jeg kan holde tiden helt frem til kvart i. Det vil vise sig. Men jeg kan sige, at i Danmark er det sådan, at vi på, nuværende tidspunkt der giver vores lovgivning i Danmark kun den drikkende ret til eller krav på alkoholbehandling. Og det har betydet, sådan har det været altid, vil jeg sige, så længe der har været en lovgivning på det her område. Og det betyder, at behandlingen traditionelt har været rettet mod den drikkende alene. Men vi har i forbindelse med flere satspuljeprojekter over en årrække arbejdet for, at også partner og børn i familier med alkoholproblemer skulle få den nødvendige hjælp. Fra undersøgelser af familier i alkoholbehandlingen, der har vi faktisk længe vidst, og også tidligere præsenteret her, det vi ved omkring, det er nemlig, at partneren er lige så psykisk belastet af alkoholproblemet, som den drikkende. Og det betyder jo, at børnene mister forældrenes opmærksomhed, fordi forældrene er optaget af egne problemstillinger. Vi ved også, at 10% af børnene vurderes som psykiatrisk behandlingskrævende, og 40% af dem udviser symptomer på psykisk belastning. Nyere undersøgelser i Danmark, de peger endda på, at belastningen for børnene er endnu større. Vi ved også, at der, der blandt de voksne børn er cirka en tredjedel, der har haft et alkohol- eller stofproblem, og en tredjedel, der har eller har haft problemer med angst, depression eller spiseforstyrrelse. Videre ved vi fra en registerundersøgelse af børn, der har haft deres mor eller far indlagt med en alkoholrelateret diagnose på hospital, at børnene har 8 gange større risiko for at opleve vold i hjemmet, dobbelt så stor risiko for at blive indlagt for selvmordsforsøg og 3,5 gange større risiko for at blive anbragt uden for hjemmet, og det er alvorligt. Men vi har også vidst, fra et medicinsk teknologivurdering på alkoholområdet, der blev lavet for år tilbage, at når familien bliver inddraget i alkoholbehandlingen, så øges effekten af behandlingen på den drikkende, og det øger sandsynligheden for, at den drikkende går i behandling. Derfor har vi over en årrække arbejdet med at udvide perspektivet og kompetencerne i alkoholbehandlingen fra en individorienteret til en familieorienteret tilgang. Det er sket som led i de to satspuljeprojekter, børn i familier med alkoholproblemer, som løb fra 2004 til 2009, og det, som så mundret hedder kvalitet i alkoholbehandlingen ved blandt andet familieorienteret alkoholbehandling, som startede i 2010 og sluttes med udgangen af i år. Hvor langt nåede vi så med at implementere familieperspektivet i forbindelse med satspuljeprojektet i børn i familier med alkoholproblemer, da det sluttede i 2009. Det hele startede med at indføre en rutine om, at der i alle kommunernes alkoholbehandlingsinstitutioner systematisk skulle spørges, om klienterne havde børn. Man kan sige, at det lyder utrolig banalt, men ikke så mindre var der behov for det, for det blev ikke registreret. Og det viste sig jo, at en tredjedel af klienterne havde børn under 18 år. Det lykkedes også i alle kommuner at oprette et tilbud om støtte til børnene, primært i form af børn- og ungegrupper. Det var ligesom det, alkoholbehandlingen kunne rumme på det tidspunkt, da man
ellers sad i samtaler med den drikkende, så var det ligesom, at alkoholbehandlerne kunne forholde sig til, at vi sætter nogle medarbejdere af til at lave nogle børne- og ungegrupper, og det var en vej til at få åbnet op for perspektivet. Det er et godt aflastende tilbud for børnene, men det ændrer ikke i sig selv mønstrene i familierne. I mange af kommunerne lykkedes det også alkoholbehandling at inddrage partneren i aflastende parsamtaler om de alkoholrelaterede problemstillinger og få afdækket eventuelle særlige behandlingsbehov hos partneren. I parsamtalerne indgik også at forberede forældrene til at inddrage børnene i aflastende samtaler. Nogle af forældrene har så selv på egen hånd kunnet gennemføre samtalerne med børnene derhjemme. Andre fik hjælp i alkoholbehandlingen til at gennemføre samtalerne. For det, erfaringen viser, at det kan være rigtig svært at få talt om og få brudt det tabu, der har været igennem mange år i familierne. Men kun i få af kommunerne gennemførte alkoholbehandlingen længere behandlingsforløb med familierne i form af familiekurser eller egentlige familieterapeutiske tilbud med fokus på selvfølgelig alkoholproblematikken på familiens proces i arbejdet med at løse alkoholproblemet. Vores erfaring blev, at ændre alkoholbehandlingen fra en individorienteret til en familieorienteret tilgang, så alle enkeltmedlemmer i familien og den samlede familie får den nødvendige hjælp af en udviklingsproces over tid. Vores erfaring blev også, at familien har brug for længere behandlingsforløb. For eksempel bestående af samtaleforløb med forældrene alene uden børnene og andre samtaler, hvor børnene deltager, med henblik på at få den nødvendige støtte til det procesarbejde med at bearbejde de alkoholrelaterede problemstillinger og opbygge nye konstruktive samspilsmønstre. Det kan så suppleres med individuel behandling hos en voksen med for eksempel en psykiatrisk problemstilling eller hos et barn med for eksempel en alvorlig psykisk belastning, eller det kan vise sig, at der er tale om en måske uerkendt medfødt alkoholskade. Og nogen af børnene kan så have glæde som et supplement af at deltage i en børne- eller ungegruppe. Derfor blev kommunernes alkoholbehandling udgangspunktet for det nye satspuljeprojekt Kvalitet i alkoholbehandlingen ved blandt andet familieorienteret alkoholbehandling. Men samtidig med, at vi var klar over, at vi blev nødt til at arbejde videre med at kvalitetsudvikle eller med at udvikle kompetencerne til at lave den familieorienterede indsats, så var der også undersøgelser, der viste, at der var store forskelle i kommunernes alkoholbehandling. Der viste, at man kan sige, at det var udmærket, der kom nogle kritiske rapporter frem, som viste, at der var stor forskel i for eksempel organisering og størrelse af alkoholbehandlingen. Der var stor forskel i sammensætningen af faggrupper, afhængig af, om alkoholbehandlingen lå i sundheds- eller i socialforvaltningen, og også i deres anvendte behandlingsmetoder. Nogle kommuners alkoholbehandling er simpelthen for små til at kunne dække spektret af nødvendige fagkompetencer, og kommunerne indbyrdes var der også stor forskel i personalets uddannelses- og kompetenceniveau. Der manglede flere steder systematisk dokumentation og metoder til kvalitetsudvikling. Hertil kommer, at der er alt for få af de alkoholafhængige i Danmark, der kommer i alkoholbehandling, og de, der kommer, kommer på et meget sent tidspunkt. Det betyder, at familierne belastes unødigt længe. For eksempel ved vi fra vores nationale alkoholbehandlingsregister, at der i gennemsnit går 10-12 år, før den drikkende kommer i behandling. Altså alkoholproblematikken har stået på så mange år. Og så ved vi samtidig, at partner og børn ofte er parat til at modtage hjælpen længe før den drikkende er.
Derfor har det været vigtigt for os i Sundhedsstyrelsen i forbindelse med det nye projekt, at partner og børn skal tilbydes familieorienteret alkoholbehandling, selvom den drikkende ikke er parat til det. Det betyder, at familiemedlemmerne kan få en forebyggende hjælp på et væsentligt tidligere tidspunkt, og i bedste fald kan det føre til, at den drikkende også går i behandling. Så det blev grundlaget for at gennemføre kvalitetsudviklingsprojektet i 6 kommuner med udgangspunkt i deres alkoholbehandling. Og det kan man sige, at de 6 kommuner, de dækker så i virkeligheden alkoholbehandlingstilbuddet for 15 kommuner i alt, fordi flere af kommunerne har slået sig sammen om alkoholbehandlingstilbuddet. Det er en cirka en femtedel af de danske kommuner, så, eller af, en sjettedel af de danske kommuner. I det nye projekt, der indgår forskellige strategiske elementer. Som indledning til projektet, der blev der lavet en statusgennemgang, en statusrapport af kvaliteten i hver af de 6 kommuners behandlingstilbud. Statusgennemgangen blev gennemført af 2 eksterne fagkonsulenter med mange års erfaring i alkoholbehandlingen. Og de lavede den sammen med lederen af alkoholbehandlingen og nogle udvalgte medarbejdere. Baseret på den her statusgennemgang, som udkom i en rapport, så lavede hver kommune deres egen samlede kvalitetsudviklingsplan, indeholdende målsætning, succeskriterier og milepæle for hver af de områder, som institutionen havde behov for at udvikle. Kommunerne er så løbende undervejs igennem de 4 år blevet støttet af konsulenterne i at gennemføre og videreudvikle deres planer. For det var også sådan, at selvom der blev lavet en plan på baggrund af status, i takt med at alkoholbehandlingsinstitutionerne ligesom havde fået hold på nogle af de områder, der var udvikling indenfor. For eksempel at få kompetenceløft i forhold til behandling af dobbeltbelastet, så bliver der plads til at opdage, at der er nye områder, vi faktisk heller ikke dækker. Så det er en proces at arbejde med. I planerne har kommunerne været forpligtet til at arbejde med organiseringen af indsatsen, og det handlede jo om, at det kunne være, at flere kommuner skulle gå sammen om det. Det kunne også handle om, at man indgik i et forpligtende samarbejde i kommunen sammen med kommunens familiebehandlingstilbud. I Danmark er det sådan, at alkoholbehandlingen har været rigtig gode til at italesætte alkoholproblemstillinger, og familiebehandlingsinstitutionerne har været rigtig gode til at arbejde med familierne. Men hvor alkoholbehandlingen ikke har haft kompetencer til familiebehandlingen, så har tilsvarende familiebehandlingsinstitutionerne heller ikke haft kompetencer til at italesætte rusmiddelproblematik. Og det har vist sig, at der faktisk kunne gå familier med en underliggende rusmiddelproblematik, som ikke blev italesat og blev... Og dermed fik familien jo ikke den hjælp, de skulle have. Så det har faktisk været givet en fantastisk synergi i nogle af de kommuner, som har arbejdet med det. I forhold til organiseringen, så kunne det også handle om, at den interne organisering af behandlingstilbuddet skulle ændres. Når man lige pludselig skal meget mere systematisk inddrage familierne, så er der jo nogle af de ting, som man har talt om tidligere i en individuel kontakt mellem behandler og klient, som lige pludselig bliver... Ups, det er ikke sådan med de store bevægelser. Som lige pludselig bliver bredt ud og bliver talt i familiekonteksten. Så derfor så kan det godt være, at man skal skrue ned på det individuelle behandlingstilbud og give pladsen til det familieorienterede. Det kan være, at der er gruppeforløb, altså det vil ændre den interne struktur i den måde, man har bygget alkoholbehandlingstilbuddet op på. Og det er der også flere af kommunerne, som har haft erfaring med. Et andet punkt, kommunerne skulle forholde sig til, det var at få
nedskrevet, at simpelthen få gå sammen om at få beskrevet de metoder, som den enkelte alkoholbehandlingsinstitution anvender, og hvordan man løbende vil dokumentere og kvalitetsudvikle indsatsen. De skulle også, det var et pålæg fra starten, kan man sige, at man skulle etablere et systematisk tilbud om familieorienteret alkoholbehandling. Og på det område havde vi fastsat målsætningen fra starten, nemlig at 75% af de familier, hvor der er børn under 18 år, skulle modtage tilbud om familieorienteret alkoholbehandling her i år 2014. Alkoholbehandlernes kompetenceudvikling var også et centralt omdrejningspunkt i projektet. Det var for eksempel inden for familieorienteret alkoholbehandling, hvor vi fik udviklet et 18-dages kursus i familieorienteret alkoholbehandling. Ikke at man på 18 dage bliver fuldt uddannet familieterapeut, for det gør man ikke. Men vi må se det her. Det har handlet om, hvad har vi ligesom kunnet gøre, hvad har vi kunnet bidrage med til kommunerne, og der er ingen tvivl om, at det har givet et rigtig godt skub i den rigtige retning. Og så sidder der jo også en del rundt omkring i alkoholbehandlingen, som har nogle familieterapeutiske kompetencer med sig fra andre områder eller fra andre uddannelser. Men så er det også handlet om behandling af dobbeltbelastning. Et af de sidste områder, vi har haft meget fokus på, og som kommunerne skulle forholde sig til, det var det tværfaglige og tværsektorielle samarbejde. Problemet med, at familierne, at den drikkende kom sent i behandlingen, vil vi adressere. Så det handlede om at få afdækket problemstillinger i familier på et langt tidligere tidspunkt. Og det har jo betydet, at professionelle, der arbejder med borgere, med børnefamilier i kommunen, de skulle have udviklet deres kompetencer til at identificere problemer, motivere og henvise til alkoholbehandlingen. Og det er blandt andet foregået via samarbejdsaftaler, som er foregået mellem institutionerne på tværs i kommunen. Og det har jo handlet om områder som sundhedsplejen, daginstitutioner, skoler, socialforvaltning og for eksempel jobcentre. Det andet har handlet om samarbejdet med de praktiserende læger, om for eksempel afrusning. Det kan handle om samarbejde med psykiatriske afdeling, om psykisk syge eller det regionale familieambulatorium i forhold til indsats over for gravide og børn, der kan være skadet af rusmidler under graviditeten. For at støtte kommunerne i deres arbejde med hele den her kvalitetsudviklingsproces, som faktisk har været rigtig omfattende, og jeg vil sige, kommunerne har arbejdet utrolig ihærdigt. Jeg tør godt sige, at på et af de første netværksmøder, som vi havde løbende netværksmøder, der rejste sig nogen protest fra kommunernes side. Jeg ved, der sidder nogle kommuner repræsenteret her. De kan muligvis huske det. Jeg kan i hvert fald huske det som repræsentant for Sundhedsstyrelsen, fordi flere af kommunerne var gået ind i det her og havde faktisk ikke måske helt fået nærlæst i detaljerne i projektet, så de var gået ind i det med, at vi skal videreudvikle den familieorienterede del, og den fyldte selvfølgelig også rigtig meget i projektbeskrivelsen, men alle de andre kvalitetsudviklingselementer er faktisk også rigtig vigtige, også for, at den familieorienterede indsats kan lykkes. Så det har været et stort og omfattende projekt, men jeg tror også godt, jeg tør sige, at det har været et givende projekt for de kommuner. Men noget af det, vi gjorde for løbende at støtte kommunerne, det var at holde de her netværksmøder, hvor man kan sige, hvor vi løbende har taget de problemstillinger op, som tiden har været moden til at forholde sig til. Så har vi tilbudt kompetenceudvikling på kursusforløb for alkoholbehandlerne, og det har været, som I kan se her, vi har en grunduddannelse, en 15-dages grunduddannelse for nyansatte alkoholbehandlere.
til at udføre ambulant alkoholbehandling, så har vi det 18-dages kursus, som jeg nævnte, vi udviklede, og det kørte vi så af flere omgange, sådan så kommunerne kunne få rigtig mange af deres behandlere igennem det kursus i løbet af den her periode. Så var der et tilbud om 7-dages kursus i indsats over for dobbeltbelastede, og så har vi senest udviklet et 14-dages kursus i kognitiv alkoholbehandling, som nogen af kommunerne er kommet med. Det er kommet på et sent tidspunkt, så der har været nogle enkelte deltagere med på det. Og i tilknytning til det, fordi et er at komme på kursus i det, det kender I givetvis også, noget andet er at blive støttet i at implementere og forankre indsatsen i den praktiske hverdag, som både kan handle om den, om at ændre strukturen, rutiner, måder vi samarbejder på. Så derfor har supervision også været en del af tilbuddet i forhold til familieorienteret alkoholbehandling og indsats i forhold til klienter med dobbeltbelastning. Og så udarbejder vi her nu, at vi er gået ind i en fase, hvor der bliver etableret en evaluering, og vi holder en afrapporteringskonference her i slutningen af november. Og jeg kan sige til jer, hvis nogen af jer er interesseret i det her, så kan I høre mere om projektet i workshoppen 3C, det gode tværfaglige samarbejde, for at sikre kvalitet i indsatsen i forhold til børnefamilier med alkoholproblemer. Strategien og erfaringerne fra det her projekt, det bliver nu foldet ud i et kommende 2-årigt projekt om familieorienteret alkoholbehandling, som der politisk er afsat 56 millioner kroner til. Området har haft stor politisk bevågenhed de senere år. Så i slutningen af 2012, der kom Kommunernes Landsforening med 12 anbefalinger til styrket misbrugsbehandling. De var gennemgående blevet kritiseret for at have mange kommuner, i forbindelse, vi havde en strukturreform tilbage i 2007, det gjorde, at kommuner, hvor alkoholbehandlingen tidligere havde ligget i det, der hedder amter, der var 14 amter i Danmark, så hjemtog kommunerne, og vi har 98 kommuner i Danmark, så hjemtog mange kommuner alkoholbehandling, og ville ligesom selv udføre den. Det betød, at institutionerne blev betydeligt reduceret i størrelse, og dermed færre kompetencer. Og det er de blevet kritiseret voldsomt for. Så deres svar på det er ligesom, at man kan se, at den bølge, vi går i nu, det er at se, at det har været for hårdt ved alkoholbehandlingen. Vi er sådan lidt fræk, kan man sige, at den er blevet splittet op i for små stykker. Så nu går processen i retning af, at flere kommuner skal slå sig sammen om at have et niveau både af antal patienter, eller klienter, patienter, familier i behandling, som også betyder, at man er nødt til at have en bred vifte af faglige kompetencer. Alkoholbehandling er et komplekst speciale, og det er betydningsfuldt, at vi anerkender, at det virkelig kræver mange kompetencer og et højt kompetenceniveau. Så KL svarede på den kritik med 12 anbefalinger til en styrket misbrugsbehandling. Og anbefaling nummer 1 hedder, at kommunerne skal tilbyde familieorienteret alkoholbehandling. De har senere udvidet anbefalingen til at anbefale, at partner og børn også skal have tilbud, selvom den drikkende ikke er parat til at gå i behandling. Og kort efter, i 2013, der kom regeringen med den sundhedspolitiske udspil, hvor de foreslog 112 millioner kroner til at styrke alkoholbehandlingen med særlig fokus på den familieorienterede alkoholbehandling. Og det blev vedtaget. Så skete der imidlertid noget andet her i forsommeren. I det politiske liv kan man aldrig helt vide, hvad der sker. Det opdagede vi i hvert fald. For her i forsommeren 2014, lige før sommerferien,
der besluttede et enigt folketing, at der skal fremsættes et lovforslag om en behandlingsgaranti til børn og unge fra familier med stof- og alkoholafhængighed. Og behandlingsgarantien skal dække de unge op til de 25 år. Man kan lidt frækt sige, at nu har vi, altså hvis det her bliver vedtaget, det ved vi ikke, om det bliver. Der skal fremsættes et lovforslag, og der er ingen, der ved, om loven så bliver til noget. Men man kan lidt frækt sige, at nu har vi en lov, som siger, at individet har ret til behandling. Nu får vi måske, det ved vi ikke, en lov, som siger, at børn, op til 25, børn og unge op til 25 år har ret til behandling. Så kan man jo spørge sig, hvad med partneren? Hvad med øvrige familiemedlemmer? Hvordan ser det ud? Det er, vi fortsætter en individorienteret tilgang, i stedet for at kigge på familien bredt. Så vi har en udfordring på det her område. Konsekvensen af den her beslutning, fordi der ikke var nogen økonomisk finansiering af den, blev, at man halverede den pulje til familieorienteret alkoholbehandling, sådan som man sagde, 56 af millionerne skal gå til implementeringen af familieorienteret alkoholbehandling i kommunerne, og de 56 andre millioner, dem tager vi til at sikre behandlingsgarantien. Og hvordan det med behandlingsgarantien vil blive udmøntet, det ved vi endnu ikke. Men puljen... Nå, nu er jeg da kommet for langt frem her. Eller også er der sket et eller andet. Nå, men puljen til de 56 millioner kroner til at styrke alkoholbehandlingen i kommunerne med særlig fokus på den familieorienterede alkoholbehandling, det bliver så gennemført over de 2 år, hvor vi i Sundhedsstyrelsen netop har modtaget ansøgningerne fra kommunerne om at deltage. Strategien i det nye projekt, det kommer til at ligge på 3 hovedspor. Et spor om organisatorisk omstilling, et spor om tidlig opsporing og tværfaglig og tværsektorielt samarbejde, og et spor om kvalitetsudviklingen af alkoholbehandlingen. Så I kan nok se, at det nye projekt er meget inspireret af de projekter, vi tidligere har arbejdet med. Nu kan jeg lige se, at jeg har et problem her, jeg må lige improvisere mig ud af det næste her, for det var noget, jeg satte ind. Jeg har fået et lidt forkerte papir med op. Sådan kan det gå. Det er sådan, at vi i Danmark er blevet udfordret igennem årene på, at vi ikke havde sikker dokumentation for, at den strategi, vi havde lagt med familieorienteret alkoholbehandling, der manglede solid dokumentation for, at den metode, vi anvendte, var på et tyndere grundlag. Og det er fuldstændig, kan man sige, det har vi været os fuldstændig bevidst. Vi har erfaring for, at den familieorienterede alkoholbehandling ud fra en integreret, systemisk, familieorienteret tilgang har været effektiv. Og det har betydet, at mens der har været rigtig god dokumentation for kognitiv parterapi, men i den familieorienterede, den strukturelle, systemiske familieterapi, der er jo integreret behandling af partner og børn, og det har vi været meget bevidst, at det var det, vi ville satse på. Det har vi så været udfordret på, og det vi i dag står med, det er, at der bliver, i Danmark bliver der udarbejdet kliniske retningslinjer, på nationale kliniske retningslinjer på alkoholområdet. Det er et arbejde, som går på i øjeblikket. Og de kliniske retningslinjer skal udkomme i 2015. De 2 spørgsmål, som bliver rejst i forbindelse med de kliniske retningslinjer, det er, er der bedre effekt af familieorienteret alkoholbehandling end af individuel behandling af den drikkende? Og indebærer rådgivning og vejledning af partner og børn
at den drikkende kommer tidligere i behandling og øger det trivselen i familien. Og der kan jeg sige, i forhold til det første spørgsmål, om der er bedre effekt af familieorienteret alkoholbehandling end individuel behandling af den drikkende, der bliver der kigget på systemisk familieterapi versus kognitiv familieterapi. Men noget af det, vi også ved fra forskningen i øjeblikket, det er, at de to metoder faktisk nærmer sig hinanden. De integrerer elementer fra hinanden i sig. Så i stedet for at se det som nogle modsætninger og noget modsætningsfyldt, og nu siger jeg det sådan lidt firkantet, bekrige hinanden, så lad os kigge på, hvordan kan vi befrugte området og tage det bedste at bruge i den behandling, som vi indgår i. Men vi er meget spændt på, hvad resultaterne bliver af det her, område. Noget af det, man også kigger på i forhold til det første spørgsmål, det er parterapi over for terapi, hvor man inddrager partner og børn. Så vi ser faktisk rigtig meget frem til, hvad resultaterne af det er. Men jeg kan så også sige, når jeg kigger på de projekter, vi har ved, som der bliver arbejdet med i forbindelse med de 6 kommuner, så kan vi se, at det lykkes faktisk at få familierne med ind. Det lykkes at få partner og børn til at komme ind i behandling, og i nogle situationer, nu taler jeg erfaringsbaseret, for vi har ikke tallene endnu, og vi får kun en indikation med vores evaluering på, om det lykkes. Men det er helt, jeg kan høre ud fra kommunerne, at det lykkes at få partner og børn med ind til samtaler i alkoholbehandling, og det lykkes også i nogle sammenhænge at få den drikkende med ind. Så det ser ud til, at det er et rigtig godt tiltag at åbne op for, og det giver jo i hvert fald, det kan betyde rigtig meget for både partner og børn i den her sammenhæng, men også for hele familien at få den familieorienterede alkoholbehandling. Nu vil jeg vende mig mod familieambulatorierne i Danmark, som jo er blevet implementeret over hele landet. Allerede i 2008, der besluttede politikerne, at landet skulle være dækket af et tilbud om behandling til gravide med forbrug af rusmidler. På det tidspunkt eksisterede tilbuddet kun i Storkøbenhavn, kaldet familieambulatoriet. Så fra 2010 til 2011, der åbnede der et familieambulatorium på det største sygehus i hver af Danmarks 5 regioner. I nogen blev der også etableret udefunktioner på mindre sygehuse for at lette adgangen til tilbuddet for de gravide og deres familier. Og målgrupperne for indsatsen er gravide, der har eller har haft et forbrug af alkoholstoffer eller afhængighedsskabende medicin under graviditeten. Børn, der har været udsat for rusmiddelpåvirkning i fostertilværelsen, også selvom moren ikke har været fuldt i ambulatoriet under graviditeten. De gravide behøver ingen henvisning, de kan blive modtaget på alle tider af døgnet, og de kan blive behandlet anonymt, hvis de ønsker det. Familieambulatorierne er organiseret i tværfaglige teams, bestående af en læge, en jordmor, en socialrådgiver og en psykolog, og de følger sammen den gravide i graviditetsforløbet. Må jeg fortsætte? Nå, så vil jeg meget hurtigt sige, der er oprettet kliniske retningslinjer, diagnosekoder, takstsystem for ydelserne og en klinisk kvalitetsdatabase, som gør, at det er muligt at følge det her. Så vil jeg løbe igennem her og sige, at de opmærksomhedspunkter, vi har til den fremtidige indsats i Danmark, det er sådan, der på tværs af Social- og Sundhedsministeriet er der nedsat en arbejdsgruppe lige nu, der kigger på, hvad har vi af tilbud? Vi har nu familieambulatorierne, vi har det familieorienterede alkohol, eller vi er på vej med at opbygge det familieorienterede alkoholbehandlingstilbud. Vi kigger på den tidlige opsporing af de gravide, lykkes det. Så vi kigger på, hvad har vi på det her område?
Og i forbindelse med det arbejde, der kan vi se, at en udfordring generelt set, det er at sikre et finmasket, velfungerende, tværfagligt, tværsektorielt samarbejde mellem de forskellige sektorer. Der er klart behov for, at vi styrker det samarbejde og forståelse for hinandens indsats, sådan så vi får nogle bedre løsninger for familierne. Så det er i hvert fald en problemstilling, som vi er meget optaget af. Og det er noget, som vi kommer til at have fokus på i de kommende år, det er jeg sikker på.